Hey. Hey. Ej, nu klip. Vi skal klippe. Klip. Yes. Ja, det er okay. Vi kører bare. Ja, hvad er det? Det er en gidrik-test, som vi lige har. Hvorfor egentlig skulle vi starte med? Vi tager den her Rockstar. Ja, jeg går lige ind og vise den. Hvis Det er godt nok en bøssefarve, men sådan er det. Prøv at 2 sekunder. Lidt fake. Sådan der. Nu tror jeg sgu, I kan se den. Klip. Så, nu. Yes. Det. Nej. Gidrik-test. Yes. Og vi starter med sådan en Rockstar. Ja, sådan en med frugtsmag og sådan noget. Ja, sådan en bøssefarve. Vi kunne ikke få den almindelige, fordi at Superbrusen de lukkede. Kører vi. Yes. Okay. Yes, det er godt nu. Sådan der. Bare en lille smule, ikke? Bare en lille smule. Sådan der. Og vi skal ikke bælge, vi skal smage. Ja. Skål. Vi derovre. Hold satan. Ej, den smager dårlig. Klip for helvede. Nej, det er dårligt. Ej, vi får... Nej. Ej, det gør ikke noget. Det gør ikke noget, det der. Okay, klip. Og vi har hældt den her op i glas. Ja. Fordi vi lavede den lige før. Ja, det er sådan nu skal jeg lige se, hvad den Rockstar. En Rockstar Punches, yes, med Energy plus guarana. Jeg er ikke så god til engelsk, så det står der, yes. Vi går hen og smager. Vi har hældt op i glas. Det har en lyserød meget. Ja. Farve. Ej, klip for helvede. Ej, I stopper lige igen. Vi kommer til at grine, så er det bare fordi... Ja, den her Rockstar, den smager simpelthen suverænt dårligt. Ja. Og lad os lige vise. Vi smager lige. Nu smager vi. Okay, hvor mange stjerner bedømmer du den der for? 1. Vi må ikke give 0. Nej, Og det skal drikkes, det er sjovt nok cool. ja, jeg giver den også en rigtig god og kan... Nej, det holder ikke til et lag, det der. Den her den er god nok. Den er god nok. Det er sådan... Den smager sådan lidt af sådan noget... Sådan noget... Frugtsmag. Meget sød. Meget frugt. Så ja. Nå, nu brugte vi vores glas, men vi tager Monster. Tager vi ikke en X-ray eller? Jo, vi tager en X-ray. Vi tager en X-ray. Og 7 kroner hos Fakta. 7 kroner hos Fakta. Der er link, der de står nede i bunden, hvad de koster, det der. Yes, hvor de købte den. Ja, det gør de. Du har bare ikke så meget. Lund ikke det hele. Ja, okay. Det var lige sådan en fejl. Lund, han fik... Fuck, det ligner pis. Sådan der. Er vi klar? Det er sådan meget cool, ja. Den er sådan meget... Den er sådan lidt... Den er god til prisen. Og den kan godt bruges til lagen, hvis 2. man skulle være lidt... Ikke en 2. Den får over 2,5. Nej, det må man ikke. Man hører ikke i halv. Den får 3. Okay, ja. Nu failede det lige lidt, fordi vi har smagt X-Ray, og den var ikke særlig god. Nej, Og den kameraet gik ud. Den kan okay anbefales, hvis du ikke har så mange penge. Så. Og Rockstaren, den fik vi også smagt, det har vi så set i nogle klip, der også kommer. Det er gangster, det her. Fuck, den er pissegul. Den dufter dejligt. Sådan bedre Red Bull. Vi smager nu. Han er faktisk rigtig god her. Han får 4,5. Nej, den får
Den får 4. Den får 4. Red Bull kan anbefales til lægen. Det skulle også være en af de bedste, som jeg har hørt, en af de bedste gaming energidrikke. Mm. Nu tjekker jeg lige om den faktisk filmer. Det gør den. Perfekt. Okay. Altså, om vi laver en part 2. Ja. Ja, vi klipper det bare sammen. Ja. Ja. Fuck nu det. Ja. Ja. Vi tager huden her, monster. Jeg åbner. Hvor jeg sagt, at den er rystet. Jeg hælder. Ja, det er det. Den har en anden farve også. Jeg tager bare min. Ja, du tager din. Så jeg skulle bare... Ja. Drikker du? Jeg drikker et glas for at være lidt høflig. Fem. To. Den får 2. Fuck! Det smager Så ikke. får den 4. Ja, 4 i alt. Og den kan ikke anbefales til lægen. Jo, den kan. Det kan den. Hvor er den sød, mand. Det. Nu er det sådan. Nu jeg bliver altså nødt til at drikke. Jeg bliver nødt til at drikke gulden af glas også, fordi jeg kan ikke få det her ned. Det er simpelthen lort, jo. Indrøm det nu bare, jeg er der så Ja, det er monster. Nej. Den blå er meget bedre. Ja, det kan vist ikke være meget andet. Nå, vi stiller dem lige. Jeg tester lige. Du smager bare lige på gulden. Ja, vi stiller lige vores... Vi stiller lige os. Det er din, den her Lund. Tak. Lund er altså monster. Ikke uviser. Du smager bare lige på gulden. Jeg holder lige over med kamera. Du tager bare. Hvad smager den af? Den smager faktisk ret godt, den her. Bedst iskold er selvfølgelig. Den er faktisk rigtig overvældende god, den her. Den her ordentlig. Den får 5. 5? Hvad giver du kulden? Nej? Ja. Jeg har smagt den før, den smager 4, så det må nok være top. Skal vi så ikke bare sige, at det bliver et 5'er, fordi altså... Vi er nødt til at have en der. Jo. Men den dårligste af dem alle, hvad var det? Det var Rockstaren. Det var Rockstar. Den Og det var fordi, det var sådan en frugtsmag. Ja, det var fordi Ikke købt den. vi nåede ikke den sorte. Men ja, Han havde de ikke noget i Fakta. jeg tror, var det ikke bare det for det? Eller hvad fanden siger jeg? Det var det. Var det ikke? Vi har ikke flere. Vi kan lige drikke. Ja, eller... Nej, vi har ikke mere. Nej. Så vi siger tak, fordi du så med. Det kan godt være, at vi laver en video senere bare til Facebook. Ja. Det kunne være så